overtaget, så i takt med, at vi udvikler os, skal det ligesom blive mere vildt, mere ekstremt. Mere boing. Hvad siger du? Altså, Ja. Jo. Der kunne være 62 billeder. det er snedigt om, men de har altså også nogle producer, ikke også? Men de har også selv sagt, der er ikke noget betydning i deres tekster, det ved de også godt selv. De skriver det, der fandt det. Det ved de også godt selv. Men stadig. Hvad er det for et hoved, Darko? Prøv lige at lave det der hoved, som vi lavede om. Jeg har vi lige lavet for. Okay. Det er meningen, det er først Martin, der skal modellere dit ansigt. Så er der filmer? Ja. Det er altid ro, jo. Hey, just make a tape with me, you know? Thank you, man. So Elvis, I heard you had a concert. I heard you had a concert in Huntsville, Alabama. 74. July 1976. 76. 74. No? 76. Yes, if you are thinking of the anal, yeah. With the Om I. Yeah, with the All Might. It was in August, I believe, 1976. Oh yeah? Huntsville, Alabama. Huntsville, Alabama, yeah. Joined by the Ku Klux Klan, no? No. He just played this, you know. Jeg kan bare holde kørt tilbage, og så... Sådan. Ja, Den nu. Stjerner. Getting high, getting drunk. Ja. Martin. Hvem kører hjem? Jeg kører. Jeg drikker ikke. Og ryger ikke. Nej. Margo. Så lad os da sted ud med en bil. Siger du? Ja. Hvad nu, Jacob? Ja, de er billedet. Du er i gang med kameraet. Så må vi afsted. Martin, sig noget igen. Nej, du gider ikke med. Hej. Nej. Jeg har en Men Morten. Hvad Bibe? Du er 12 selv. Ja, måske det kan være. Jeg kommer med Emmerlok. Klar. Aftale. Nu vil jeg lige være i centrum. Kan I hygge jer? Sig noget til kameraet. Du filmer da ikke, vel? Jo, jeg gør. God fornøjelse på det der frygtelige sted. Gå lige helt ned. Fjollede hoveder. Kan du også med, så? Hvad siger du? Fjollede hoveder. Hvad er Torben Mærting? Han er helt fat af ting. Nej, det er jo håbløs kamp, det. Jamen det er det, jeg siger, ikke? Søren, han tager bare kunne hjælpe med på Christiania med de andre, ikke? Christiania! Efter en opfordring i fuldskab, så sagde han, ikke? Efter en opfordring i fuldskab. Højde 4 på kamera. Nej, for helvede, nej! Han tager med på Christiania i en opfordring i fuldskab. Kom nu. Prøv lige at filme igen. Kom nu. Ikke kigge, Martin. Undskyld. Det vil jeg godt have på kameraet, det der. Spol tilbage. Hallo? Stop det her lort, mand. Torben, stop det her pis. Torben, stop det her lort. Vi skal lige spole frem. Stop det, og så spole. Lad os spole frem. Så den er stoppet efter. Der er ikke mere kort på. Der er ikke mere.